MG, de forbedrer naturligvis på deres biler hele tiden. Og det her, det er en af de seneste udgaver. Det er den, der hedder MG4, og så hedder den Extended Range. Extended Range betyder blandt andet, at den har fået en ny elmotor, en elmotor på 245 hestekræfter. Det har den fået for at kompensere for, at man også har givet den et lidt større batteri, et batteri på 77 kWh. De der ting til sammen gør, at jeg kan køre 520 km på en opladning, i hvert fald hvis det sådan er normal temperatur om sommeren på det her tidspunkt, hvor det er halvkoldt. Der skal jeg nok regne med, at jeg lander et eller andet sted mellem 450 og 500 km, men man kan altså køre temmelig langt på en opladning. Og det giver min verden temmelig god mening, fordi en elbil, den er i hvert fald ideel, når man kører rundt med den inde i byen, der forurener den ikke med udstødning, støjforureningen er også meget lav, men selvfølgelig er udfordringen der så, hvis man gerne vil køre en lang tur, og den har man altså klaret ved simpelthen at give bilen et større batteri. Men så stort er det jo heller ikke. Sammenligner man med nogle af de større biler på markedet, så ja, den her, den måler bare 4 meter og 29 cm i længden, hvilket også gør det nemt at finde parkeringspladser, eller i hvert fald nemmere at finde parkeringspladser inde i bymiljøet. Men sammenligner man med nogle af de andre, så er de altså noget tungere. Den her, den vejer 1751 kg, og en typisk elbil vejer jo et sted mellem 2 og 2,5 tons. Så her sparer man noget vægt. Det gør også, den er sjovere at køre i, og så har man altså den der effekt, som i øvrigt ligger ude på baghjulene. Så 245 hestekræfter på baghjulene, 0-100 km i timen på 6,5 sekund, og så påstår man også, at man kan køre 180 km i timen på toppen. Det har jeg selvfølgelig ikke prøvet. Men ellers så kan I jo se, at det egentlig er en ret minimalistisk indrettet bil, og alligevel har den jo mange funktioner. Det kan I se i alle de forskellige knapper, der er her. Der er også en masse menupunkter herinde, men jeg kan nu sætte godt lide, at man har de her knapper, sådan nogle fysiske knapper her udenfor, som man rent faktisk kan aktivere eller andet, man gerne vil. Og nu vil jeg godt lige se, hvor vi er henne. Ikke fordi jeg ikke kan finde vej, men okay. Man kan også vælge, hvilket køremode man kører i. Og lad os se engang, hvad den står i. Den står faktisk i Eco. Og det gør jo altså, at jeg kører længst muligt på kilowattene. Så skal vi ikke lade den blive der, for jeg skal ikke ud og køre racerløb med den her bil tilbage til navigationen. Den har mange fine funktioner, og den har også mange praktiske ting. Eksempelvis hernede gemmer der sig et 12-voltstik. Sådan et rigtigt 12-voltstik, hvor der i gamle dage var en cigartænder. Det er ret praktisk, hvis man har nogle ting, sådan noget udstyr, som man ikke nødvendigvis har udskiftet, bare fordi man har købt en elbil, at man kan plukke det ind, og så kan man få det til at fungere også. Bilen er som sagt baghjulstrukken. Den er forholdsvis kompakt, og så har den en frihøjde på 16 cm. Og den der frihøjde på de 16 cm, tror jeg, man blandt andet har benyttet til at gøre affjedringen forholdsvis tilgivende. Og det er jo en udfordring med de tunge elbiler, at gøre en affjedring både tilgivende og samtidig i stand til at klare den store vægt, og i det her tilfælde altså også en masse hestekræfter. Men den findes nu i øvrigt i en endnu kraftigere version. Det vender jeg tilbage til. Men skal vi ikke komme i gang med at køre? Jeg har fundet sådan en lille snoet vej, og vi starter ud på en parkeringsplads. Og så er der, ja, der er lige en ting til, jeg vil fortælle jer om. Jeg har sat det der nede på 3. Det der nede, som jeg peger på, det er det, man kan kalde en e-pedal-funktion. Det betyder, at jeg i det store hele ikke behøver at bruge bremsen. Naturligvis, hvis der er noget andet katastrofalt foran, så kan jeg bremse, så bruger jeg også bremsen. Men i det store hele kan jeg altså klare mig uden at bruge bremsepedalen, og det er egentlig ganske behageligt. Og som I kan se, så er vendediameteren faktisk også ganske besiddende. Jeg ved egentlig ikke, hvor stor den er, men fordelen ved at have en motorfordeling fra ude fortil og nede bagtil, man har en masse elementer ude foran, men man har altså selve motoren nede bag i. Og det er, at så er der mere plads til, at hjulene kan dreje. Det kan man altså udnytte til at få en... det var lige et sæde, der kørte på plads. Det kan man så bruge til at få en... mindre vendediameter. Men I kan se, den accelererer jo altså hurtigt, og jeg har kun pedalen halvvejs nede. Og så er der det med den e-pedal-funktion. Der er ikke andre trafikanter på vejen lige nu. Nu slipper jeg speederen, og som I kan se her, så bremser bilen altså meget ned. Det der, det er uden overhovedet at bruge bremsepedalen. Nå, hurtigt op i fart igen. Det kan den altså. Så den har altså de der egenskaber, som en elbil har. Det store drejningsmoment på 350 Nm leverer den også. Og det er jo en medvirkende faktor bag det at kunne accelerere. Og dermed har MG gjort det unikke, at de faktisk har levet op til deres heritage, til deres arv. MG er jo altså et sportsligt
bilmærke. Det kan godt være, at de i dag ejes af en kinesisk virksomhed, men de har altså forstået at fastholde det der sportslige image, der man forbandt med en MG i tilbage i tiden. Og også en bil, som i det her tilfælde er til at betale for penge. Den er faktisk ret billigt prissat, i hvert fald i Danmark. Jeg gætter på, det er det samme også som de fleste steder i udlandet. Nå, vi kører altså lige på en lille by. Der er en, der kommer lidt tæt på nede bagfra. Men bare roligt, nu kører jeg fra ham. Så ja, han blev altså godt nok lagt noget bagud der. Det er selvfølgelig sjovt at køre en bil som denne her. Og det er også forbavsende, at man er i stand til at give den så stort et batteri, og alligevel bevare en ret god agilitet. 1750 kilo er ikke så meget indrømmet. Havde den en konventionel motor, så ville den altså nok have veje omkring 1400 kilo. Så selvfølgelig afgiver man noget vægt i... eller man påtager sig noget vægt, men man får altså noget mere vægt, som kan være lidt generende, når man skal dreje i en bil. Sådan er det jo med elbiler, men det er ikke det store problem i denne her, fordi det fungerer godt. Affjedringen er god, og den er ret komfortabel. Den her vej, den er lidt ujævn indimellem også, og jeg mærker ikke meget til det. Det er en bil, som jeg også godt kunne finde på at bruge til langture, fordi en ting er, at den kan køre langt, men noget andet er altså også, at den er behagelig at køre i. Og så har den jo altså de forskellige kørehjælpemidler. Vi fik lige et lille advarsel, fordi jeg var lidt tæt ude på linjen derude på midten af vejen. Det var det samme igen. Uden at bruge bremsepedalen overhovedet, kommer jeg ned i fart. Den er ret underholdende, faktisk.